Halløjsa alle sammen, og velkommen til min YouTube-kanal. Det er længe siden, jeg har uploadet her på min YouTube-kanal. Jeg har stået lidt stille, men det er også på grund af, at jeg har fokus på musikken. Fordi her i år, nu er vi i 2026, så kommer jeg ud med et album. Der kommer en single her den 9. januar, så jeg håber virkelig, vi tager godt imod den. Og så bagefter kommer mit album. Men den her video, den skal ikke handle om det. Den skal handle om, at jeg har fået en pakke fra Felix, som jeg gerne vil vise til jer, så jeg tænker bare, at vi åbner pakken nu. Og her har vi pakken, og som I nok kan se her, så har jeg fået en kasket her fra Felix. Den har jeg fået, så skal vi ikke bare lige tage den på. Det er simpelthen sådan her, at den her kasket sidder, den er virkelig varm, så den er fed. Og så kan jeg se, at vi har fået endnu en kasket her. Det er simpelthen sådan en her, og jeg kan også se, at den sidder rigtig godt på mig. Den her, den kommer jeg nok til at bruge meget, tænker jeg. Men den er også fra Felix, så den er også varm. Og så har jeg fået sådan en hue her. Den er nok til de kolde tider, vi er gået i møde. Mega svedig at have på. Den kan jeg faktisk godt lide. Så det kan være, at jeg også kommer til at bruge den her i vinteren. Men en mega svedig hue, den kommer også fra Felix. Og jeg vil sige, den er faktisk fed nok, så den kan jeg godt lide. Og jeg tænker også, at jeg kommer til at bruge denne her. Og så kom denne her podcast også med i pakken. Her i skulle der også ligge nogle ting i, så jeg tænker bare, at vi åbner og ser, hvad der er i nu. Jeg håber, I kan se det her, men jeg har også fået sådan en ring her fra Felix. Mega fed, mega blæret, så den kommer jeg også 100% til at bruge. Og så har jeg fået sådan en fin halskæde her. Det skal vist forestille at være en måne, jeg ved ikke, om I kan se det. Jeg håber, I kan se det, men det skulle vist forestille at være en måne, men den kommer jeg også til at bruge meget, fordi den er mega blæret. Og den er som sagt også for Felix. Den er mega varm. Og nu har jeg så fået den på, den her moonhalskæde her. Jeg synes, den sidder mega blæret, og 100% jeg kommer til at bruge den rigtig meget her. Så har jeg fået sådan et par solbriller her, et par suns til, hvis nu solen skulle skinne her i vinteren. Mega blæret. De skulle vist være virkelig fede dem her, så lad os bare åbne op for dem nu. Nu har jeg så lige fået dem på, og jeg har toppet dem med en cap her, og den her fede ring her. Så jeg synes bare, at de her solbriller, de er mega blæret. Hvis solen lige skulle skinne her en gang i vinteren, så kan jeg altid lige proppe dem på og sige, her kommer jeg med de fede Felix ting. Med den her fede cap, og de her fede solbriller, og den her moonhalskæde, så kører det hele. Så det er også en anbefaling herfra, 100%. Jeg synes, det sidder vildt nice. Nu er vi så nået til den fedeste ting for Felix, de har sendt mig. Jeg vil bare give kæmpe skud til Thomas. Du ved, om du er Thomas. Står bag Felix for at pakke de her ting til mig. Det betyder utrolig meget. Her i skulle der nemlig være et nyt ur til mig, så det har jeg glædet mig mega meget til at åbne. Så jeg vil bare give kæmpe skud til Felix og kæmpe skud til Thomas, der står bag i og pakke det her ur til mig. Så lad os åbne op nu. Og her har vi så uret. Det skulle vist hedde et Hugo Hamilton ur. Jeg håber, jeg udtaler det rigtigt. Men her er det her ur. Og det her ur, ikke også? Det er faktisk grunden til at lave den her video. Fordi jeg tænkte, når de sender sådan et dyrt ur til mig her, så vil jeg 100% godt lave noget mere ud af det. Og så redigere en fed video, hvor jeg viser det her fede ur her. Fordi det her ur her kommer jeg til at gå rigtig meget med. Og skud til Thomas bag Felix. Og skud til Felix for at sende det her fede ur. Jeg kommer til at gå med det. Jeg kommer til at lave noget reklame med det. Og jeg kommer til at svede i det. Du ved, det er simpelthen nice. Altså, jeg elsker det allerede, så lad os tage det på. Og der har vi så det nye ur her. Nu har jeg lige fået det på armen, og klokken den er ved at være 5 her, nu hvor jeg optager den her video. Men det er simpelthen mit nye ur for Felix. Jeg er mega glad for det. Det er et Hugo Hamilton ur. Og jeg synes bare, det er mega fedt og sprødt. Så kæmpe skud igen til Thomas og holde bag Felix for at sende mig det her ur her. Det betyder virkelig alt for mig. Jeg kommer til at bruge det, og jeg elsker det allerede. Så mega fedt ur fra Felix. Men det var simpelthen de ting her, jeg fik fra Felix. Jeg er mega glad for den her nye cap, jeg har fået, og den her, jeg har på.
og den her hue til de kolde tider her, vi går i møde, og de her solbriller og ringen og moonhalskæden. Jeg vil bare sige tusind tak til jer, der så med. Husk at like og subscribe, hvis I vil se mere til det her, og så skal jeg nok lave nogle flere videoer her i løbet af det her år. Jeg ved ikke lige hvornår, fordi mit fokus ligger som sagt på mit nye album, som kommer ud snart, og så ny sang ud den 9. januar. Så smid like, kommenter, skriv hvad I synes om de her tingene. Kunne I selv finde på at købe den derude, eller er det ikke noget for jer? I hvert fald er jeg glad, fordi du så med. Husk at like og subscribe. Mit navn er Benjamin, og så ses vi derude til en ny video meget snart. Og så igen skud til Fælles og skud til Thomas bag Fælles og holdet bag Fælles for at sende mig de her fede ting. Jeg kommer i hvert fald 100% til at bruge dem, og jeg elsker mine nye uger her. Så tjek tingene ud ind på Fælles, og så ses vi derude. Mit navn er Benjamin. See ya.